Kære alle sammen, så er vi på La Gomera 3 dage før årets race starter. Et år før vores selve racet starter. En fuldstændig magisk stemning at opleve hernede. Men også en tid til en masse dybe samtaler og lidt refleksion på vores lille hold. Vi er 3 mænd og vores seje kvinde, der skal i båden. Så det er jo også vores rejse derude, forberedelsen det her år, vi går i møde. En masse træninger, men det er ikke kun os. Vi har nogen derhjemme, som vi hver dag prøver at kæmpe for, grundet vores diagnose PTSD. Det handler lige så meget om vores familier. Det er blandt andet det, som Thin Blue Line gør en kæmpe indsats for at prøve at knække koden på, hvordan er det, at de kan være med til at hjælpe familierne, når skaden er sket. Når du står uden uniformen. Nogle gange er det de bedste til at illustrere, hvad det egentlig er, der foregår. Jamen, det er ens nærmeste. Det er i august 2016, vi sad hjemme i aftensmaden sammen med familien og fortalte, at jamen, i morgen der kommer der nogle af de gamle svende og henter mit skilt og tager det med. Så er det definitivt slut med politiet. Jamen, så min dreng Albert, der på det tidspunkt var 9 år gammel, han var sådan helt stille, og på et tidspunkt så kiggede han mig bare dybt i øjnene, og så sagde han så, far, jeg kan også meget bedre lide dig nu, for da du var politimand, var du ikke særlig sød ved mig. Det er noget af det, vi bærer rundt på, at det nemmeste, det var jo at tage på arbejde og iføre sig uniformen og være sammen med gutterne og udføre nogle opgaver, der blev stillet. Noget, som vi gennem mange år har gået for at være nogle af de bedste i verden til at gøre. Udføre et politiarbejde. Hvad mange af os ikke er ret gode til, det er når vi hænger uniformen i skabet og tager hjem. Med alle de følelser, politijobbet i et liv på gaden, det medfører. Så det at skulle være hjemme og være far, mand, kone, kæreste, måske alene. Det kan være flere uger med voldsomme hændelser. Det kan være bare en dag med en voldsom hændelse. Jamen, hvordan forbereder man sig på det? Hvordan klarer man den opgave? Det var jeg ikke ret god til. Jeg var formentlig jeg var en dygtig politimand, men jeg var bare ikke en ret god far. Alt det, jeg gerne ville være som far og mand, jamen det kunne jeg klare i uniformen, men når jeg kom hjem, så min kone Lene har beskrevet det lidt som den her mørke skygge, der hang over aftensmaden, som rovfuglen, der kredser ind over, hænger lige så stille og svæver og venter på, at byttet begår en fejl. Altså familien ved bordet bare venter på at slå ned. Det er kommet ud af de samtaler, vi har haft efter afskedigelsen, hvor vi ligesom har prøvet at snakke lidt om, jamen, hvad er det her det er. PTSD for os politifolk er ofte summen af rigtig mange oplevelser over en lang årrække. Vi snakker rigtig meget om følelser. Hvad er det for nogle følelser, der lige pludselig spreder sig i kroppen, planter sig i kroppen, dukker op på alle mærkelige tider af døgnet. Helt uforvarende, ofte som en vulkan, der bare går i udbrud. Det er en ekstrem vrede, det er frustration, magtesløshed, irritation. Det er både sårbarhed, og det ene øjeblik kan det være en
samtidig en ekstrem glæde og eufori, hvor alt lader sig gøre, og det næste øjeblik, jamen, så er det bare et mørke, der sænker sig over os. Så den her tur er også, hvordan kan vi dykke ned i mørket og finde noget lys sammen, og ligesom lære, at det også hører sammen, og at der ikke er noget, vi skal af med, men at vi skal omfavne alt det, vi nu er. Så det er derfor, vi gør det her. Claus har sin historie, Mikkel har sin historie, Trine har sin historie, og nu hører I lidt af min. At meget af det, vi lærer, og vi skaber sammen nu og ude på havet, og bagefter, jamen det tager vi med hjem. Vi prøver at dele ud af det, forhåbentlig til andre efterfølgende, og også her undervejs. Det er lige så meget en del af det her, at vi placerer vores diagnoser i en båd under de her omstændigheder. Så det er en ekstrem sårbarhed, og det er en åbenhed, som det kræver for, at vi kan gennemføre det her, og det er vi i gang med nu. Så vi håber rigtig meget, at I vil følge med og støtte lige så meget op, som I har gjort indtil nu. Se vores små videoer, dele dem. Ja. Tusind tak.